Hej, mit navn er Niklas Alexander Frøkjær Lorentzen, og det her er min emneopgave nummer 5, som handler om lineær programmering. Hvad er lineær programmering? Lineær programmering er en matematisk optimeringsmetode, hvis man kan kalde det det. Det handler om at maksimere de matematiske lineære funktioner. Vi kan også kalde lineære funktioner for objektfunktioner. Og disse funktioner skal optimeres inden for et vist område. Og inden det område kan vi beskrive med lineære uligheder, som selvfølgelig skal tilfredsstilles. Disse uligheder kan vi også kalde for bibetingelser. Det tror jeg, det er sådan, det er skrevet i bogen. Og vores lineære funktioner, de kan løses ved, at vi beregner dem, altså manuelt. Vi kan tegne dem på en graf. Eller vi kan selvfølgelig også omskrive dem, stille dem oven på hinanden, og så hvis vi har to ligninger med to uligheder, eller to ubekendte, så kan vi omskrive dem og få isoleret enten x eller y, eller hvilken som helst andet led, der er gennemgående i, eller som der er til stede i begge ligninger. Det var der noget om i opgave 3 eller 4. Så er der også noget, der hedder hjørneinspektionsmetoden. Og det er, når vi har nogle ligninger, to ligninger, hvor vi får f af x og y-værdien af nogle koordinater på grafen, og så kan vi stille en funktion, som er vi kan sætte den sådan, som det bliver f, og så x, eller x og y, og så kan vi så selv finde ud af, hvad funktionen så skal indeholde, ligesom alle andre funktioner, for at det tilfredsstiller vores bibetingelser. Og for at finde, eller for at bruge hjørneinspektionsmetoden, så kan vi bruge den største værdi, eller det vi prøver på at finde, det er største værdien og mindste værdien. Og dem finder vi typisk inde i vores polygonområde, hvor vi skal finde de to hjørner, hvor vi har den højeste værdi, og det hjørne, hvor vi har den laveste værdi. Og det vi simpelthen gør, det er, at vi tager koordinaterne af hvert hjørne, og de koordinater, dem putter vi ind i vores funktion, og regner det ud, og så får vi et tal til sidst, hvor vi så kan sammenligne, hvilket er de største tal, eller det største tal, og hvilket er det laveste tal. Så har vi også noget, der hedder niveaulinjer. Niveaulinjer forskydes parallelt. Der er flere af dem. De løber parallelt med polygonområdet. Og de forskydes parallelt, indtil at der er en af dem, der rammer minimum, og en af dem, der rammer maksimumpunkterne. Og derfor kan vi se, hvilket hjørne der er vores største værdi og vores mindste værdi.
Så har vi opgave 1 i emneopgaven, som var definition og forklaring. Det var forskriften for en ret linje. Den kan vi skrive som f af x er lige med y, selvfølgelig, som det er i alle andre. Er lige med ax plus b. Og så skulle vi så forklare ved hjælp af en tegning, hvad a og b betyder. Hvis a er forskellig fra 0, blev grafen for den lineære funktion en skrålinje. Hvordan skrives forskriften for en vandret linje? Og hvordan opskriver man et udtryk for en lodret linje? Og så, altså vi ved, at forskriften for en ret linje kan skrives som f af x er lige med ax plus b. Og det forholder sig sådan, at a kan vi definere som hældningskoefficienten, eller stigningstallet. Og b vil vi normalt definere som konstantleddet, eller begyndelsesværdien. Så hvis vi skal finde en finde en forskrift for en, eller hvis vi skal forklare, hvad der sker, hvis a er forskellig fra 0, at det så bliver til en skrå linje. Det kan vi forklare ved at bare sætte et tal ind i stedet for 0 som a, så sætter jeg sat for eksempel 1 ind i hvor a var, og det fik vi så en skrå linje ud af, fordi at det er et positivt tal, der er over 0, som bliver til hældningskoefficienten. Og jo større tallet vi bruger, desto stejlere bliver vores linje. Så har vi, hvordan skrives forskriften for en vandret linje. En vandret linje, hvis vi skal have, vi skal ikke have nogen hældning, når vi skal have en vandret linje. Og derfor som udgangspunkt, så skal hældningstallet, det skal være 0. Så vi får faktisk f af x er lige med 0x plus 3. Og det er vigtigt, at vi ikke bare lader være med at skrive 0. Fordi hvis vi lader være med at skrive 0, så bliver det taget som et 1-tal. Altså der står 1 foran x. Og så det er vigtigt, at vi skriver 0, fordi der er faktisk ikke nogen x. Men vi bliver nødt til at beholde det. Og så kan man sig selv vælge, hvad starttallet skal være, altså b, ikke? Så jeg valgte så bare 3. Ikke fordi det gjorde nogen forskel. Så er det sidste spørgsmål, hvordan man opskrev et udtryk for en lodret linje. Og det kan man faktisk ikke skrive som f af x er lige med et eller andet. Fordi hvis du skal have en lodret linje, så er det vores hældningskoefficient er faktisk udefineret. Og derfor bliver vi bare nødt til at komme med en x-værdi. Jeg gav så min x-værdi 2, som så havde produceret en lodret linje. Så har vi opgave 2, hvor vi skulle finde forskriften, og vi var givet 2 punkter. Og så brugte jeg bare formlen for A, og jeg brugte formlen for B, men altså vi skulle starte med formlen for A, fordi vi skal bruge A'et i formlen for at finde B bagefter. Så jeg tog så mit y2-koordinat minus mit y1-koordinat, divideret det med min x2-koordinat minus mit x1-koordinat, og det gav mig så mit A, og mit A var så minus 0,375, og det puttede jeg så ind i min B-formel, så jeg fik så B er lige med mit y1-koordinat minus A, som var minus 0,375,
og så gange med mit exit-koordinat. Og det fik jeg til at blive 4,5. Så det endte med at blive, at forskriften for den linje, jeg skulle tegne, det endte med at blive f af x er lige med minus 0,375x plus 4,5. Og så lavede jeg de andre opgaver. Men ja, det var min lydfil til min emneopgave om lineær programmering. Tak.